Hej, Lars Andersen her, tilbage efter noget sommerferie, og der er det med sket meget siden øh, jeg lavede min sidste video. Så den her video skal ikke handle om, hvad der sker med mig konkret, det har jeg lavet masser af indhold om det sidste stykke tid. Det skal handle lidt om, hvad der sker i England, altså Storbritannien, og hvordan medierne vinkler det, og hvordan politikerne til synlædende reagerer på de ting, der sker fordi øh, ikke overraskende, så har mainstreammedierne og politikerne nogle fuldstændig hul i hovedet takes på, hvad der sker. De har nogle meget hul i hovedet analyser af, hvad der er grundene til det, og øh, det synes jeg, at jeg vil kommentere en lille smule på her. Så da jeg så øh, en leder i politikken, der var passende idiotisk til at øh, kommentere på, så tænker jeg, at det var en god mulighed for ligesom at dykke lidt ned i, <coughs> hvad jeg mener, der sker i, øh, i England. Og hvorfor de her øh, oprørstilstande, de er kommet så langt. Og hvis skyld det er og sådan nogle ting. Så jeg synes, vi skal hoppe ind i politikens lederartikel. Og øh, den er øh, her, men vi hopper over i min... Øh, mit screen dump af den, fordi på en eller anden måde, der kan jeg jo bare se mere på den. Øh, mere af den her øh, for abonnenter artikel på min telefon, end jeg kan på min PC. Who knows, hvorfor det er. Nå, vi tager det. Det begyndte med knivstik, som torsdag i sidste uge efterlød tre små børn døde i den engelske by Southport. En dybt tragisk og isoleret begivenhed. Så allerede nu her kan man se, at politikken de går multikulturens ærne. De siger, det er tragisk. Ja, det er også korrekt, det er det. Men de siger, at det er en isoleret begivenhed. Men det er det ikke. Øh, indvandrer- migrantkriminalitet i England er bestemt ikke isolerede begivenheder. Eller i Europa, for den sags skyld. I Danmark, for den sags skyld. Migranter, specielt muslimske migranter, begår markant, signifikant mere kriminalitet end øh, de indfødte europæere, de gør. Så det her er ikke nogen isoleret begivenhed, men man kan allerede i de første linjer her af lederen læse, at politikken gerne vil ligesom lægge en dæmper på, de vil ikke se en overordnet trend, de vil gerne sige, at når man det her øh, angreb begået af en et, ikke etnisk øh, englænder, det er altså bare en isoleret begivenhed, og det kan man ikke lægge noget i. Det kan man altså ikke udlede nogen trend af, vil øh, politikken her til at tro. Men hvis man følger med i nyhederne, både herhjemme i Europa og i, specielt i England, så kan man se, at der sker rigtig, rigtig mange grimme ting, drevet af mennesker, der er migreret til England. Altså ikke etniske englænder og ikke etniske europæere. Den mest grælle begivenhed, der har været i England det nyere stykke tid, øh, som har stået på i tydeligvis ret lang tid, det er de her øh, grooming-gangs, altså sådan nogle øh, sexbander, der har udnyttet etniske engelske øh, piger til sex, har drukket dem, har øh, givet dem øh, forskellige former for medicamenter, og så udnyttet dem til sex. Og Næsten det grimmeste ved det her, det er, de er næsten ikke øh, de her øh, seksuelle udnyttelser i sig selv. Næsten det grimmeste er, at de engelske myndigheder i meget, meget lang tid fuldstændig har vidst, at de her ting foregik, men valgte så ikke at gøre noget, fordi at gerningsmændene i langt, langt de fleste tilfælde var muslimer. Så det, som de britiske myndigheder var bange for, det var at blive kaldt racister. Og det er jo meget værre end at forhindre øh, voldtægt og seksuel udnyttelse af etnisk-engelske øh, piger, der, øh, der altså bliver misbrugt af de her øh, mænd igennem mange, mange år til synlædende. Og det her var altså noget, der i for en fem års tid siden eller sådan noget blev afsløret af den store held, øh, Tommy Robinson, der har gravede rundt i, i de her forhold og afslørede, hvordan forholdene egentlig var. Så han afslørede det, som den britiske presse var meget tilbageholdende med, og som de øh, britiske myndigheder altså ikke ville stoppe, nemlig at øh, muslimske bander, øh, drevet som jeg husker det primært af pakistanere, de altså, øh, altså seksuelt misbrugte øh, børn i en meget, meget lang periode, uden at blive stoppet, selvom myndighederne vidste det. Man kan se på alle mulige andre eksempler. Man kan se på, at der har været sådan nogle koordinerede angreb, også af seksuel karakter. En øh, nytårsnat, som jeg husker det, i Tyskland. Og man kan se på mange, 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 mange andre tilfælde af, at mennesker, der migrerer hertil fra den tredje verden, opfører sig sindssygt og destruktivt og til skade for de etniske europæere. Det er altså ikke en tendens, som politikken overhovedet vil ind i. De siger, at det er et isoleret tilfælde. Vi skal ikke tænke på, at det her er en del af en trend, fordi så kunne vi jo få nogle idéer om, hvordan europæernes sikkerheds- og indvandringspolitik i virkeligheden burde være. Og det må vi endelig ikke, hvis det står til politikken og i øvrigt meget af mainstreamen. Når en tragisk og isoleret begivenhed, som ikke desto mindre hurtigt fører det til nogle af de værste voldelige optøjer i Storbritanniens nyere historie. Og her, så den logisk set, så øh, modsiger de sig selv. Altså, grammatisk set, så giver deres sætning jo mening. Men en isoleret begivenhed, der bare sådan sker som sådan en, en enkelt begivenhed på, på flere årtier, det er jo ikke noget, der kan sætte folks pis så meget her i kog. Grunden til, at der kommer oprør, og grunden til, at folk, de gør, ja, rent udsagt, sagt, balalaika, også på måder, der er meget uhensigtsmæssige og forbryderiske. Grunden til, at de ting sker, er jo, at det ikke er isoleret. Folk har jo set, at det her er en del af en tendens. De har set, at øh, migrationskriminalitet er øh, løbet fuldstændig løbsk. De har set, at bådene, altså gummibådene fra øh, typisk Frankrig, de læser Øh, destruktive migranter af på de engelske øh, strande, øh, og de, de her migranter bliver så indlogeret i øh, hoteller og i alle mulige steder, øh, som, øh, som englænderne ikke har adgang til, og der bliver brugt et massivt antal ressourcer, eller en øh, massiv, massiv mængde ressourcer på at tage sig af de her migranter, i stedet for at øh, den engelske stat, den øh, staten i Storbritannien, staterne, de tager sig af deres egne øh, borgere. Det bliver folk sure over. Så selvfølgelig er det ikke en isoleret begivenhed. Folk ser en tendens, og på et eller andet tidspunkt, der skal der altså bare én ting til, så får folk nok. Og det blev så i det her tilfælde, altså drabet på tre øh, piger i sådan et dansestudie et eller andet sted i England. Så står der så. Øhm, højere ekstreme medlemmer af den indvandrerkritiske bevægelse English Defense League har som reaktion på drabene sat ild til biblioteker, plyndret butikker, angrebet moskéer og stormet steder, der huser asylansøgere. Så de bliver straks udnævnt til at være højere ekstreme, og det sjove ved English Defense League er jo, at de faktisk ikke eksisterer mere rigtigt. Øh, hvis man slår op på Wikipedia, så kan man se, at øh, English Defense League, de havde deres storhedstid sådan øh, for... 10 år siden eller mere, og nu eksisterer de ikke rigtigt. Så øh, for mig at se, så handler øh, den her benævnelse udelukkende om, at øh, lederskribenten her, han er uinformeret, eller han bare gerne vil fortælle en røverhistorie, og han ved godt, at af læserne af politikken, de har hørt om English defenselige League før, og det er nogle værre nogen, det er nogle forfærdelige mennesker, de er højere ekstreme, så dem skal vi have med ind i historien for at gøre det lidt spændende. Det med at sige, at ja, det kan også godt være, at det er relativt almindelige arbejderklasse englænder, der år efter år efter år har set deres land blive kørt rabundus af woke, multikulti politikere, der har ment, at det er øh, en prioritet at tage sig af migranter fra den tredje verden, og ikke tage sig af den indfødte etniske øh, britiske befolkning. Den historie vil man absolut heller ikke sælge fra politikens side. Hvis man gør oprør, så er man højere ekstrem, og man er sandsynligvis også medlem af en eller anden bevægelse, som de lige øh, finder, øh, finder på, øh, som de har hørt om på et eller andet tidspunkt, altså English Defence League. Selvom jeg er ret sikker på, at det ikke er dem, der sådan primært står for at lave de her ting, fordi de nærmest ikke eksisterer mere. Øh, I søndag forsøgte en maskeret pøbel at sætte ild til øh, Holiday Inn Express i Rotherham. Og det er sjovt nok Rotherham. Det er den samme by, hvor de her øh, grooming gangs blev opdaget. Det er der, der er de mest kendte grooming gangs. Så det er jo lidt sjovt tilfælde, at det er Rotherham, hvor folk er mest sure. Det er altså fordi, at det nok er i den by, hvor øh, pakistanske øh, bander i sådan en øh, ganske organiseret stil, har voldtaget, drukket, sexmisbrugt og mishandlet etnisk engelske piger. Så kunne der måske være en sammenhæng mellem, at man er ekstra sur i Rotherham, når øh, bæret flyder over. Ja, det kunne måske godt være en af grundene, men det er heller ikke noget, som politikken sådan rigtig øh, kommer ind på. Gerningsmanden bag drabene på de tre små piger blev i nogle dage blot beskrevet som en 17-årig, men så kom det, det tweet, øh, men så kom det tweet fuld af falske rygter, som udløste den voldsomme opstand. Igen, det er kun et, et tweet med falsk information, der udløser en opstand. Historien startede i dag, øh, set fra politikens øh, redaktørstol øh, her. Der er ikke nogen forhistorie, der er ikke noget, øh, der leder op til, at folk er virkelig, virkelig trætte af 3. verdens migration til England. Nej, det er bare fordi, at der er nogen, der skrev et falsk tweet. Og så som øh, kandidaterne fra mandsjuriet, så gik folk bare amok ud af det blå, uden nogen forhistorie. Skal vi tro på det? Nej, det skal vi selvfølgelig ikke. Øh, som udløste den, vo den voldsomme opstand. Det hed sig, at der var tale om en muslimsk indvandrer, en illegal immigrant ved navn Ali al-Shakati, som søgte asyl i England sidste år. Millioner af mennesker så tweetet, fordi influenceren Andrew Tate delte det. Så ligesom øh, man nævner English Defense League, så trækker man en anden gammel traver af, af stablen, nemlig Andrew Tate som man kan beskylde for hvad som helst. Og jeg tror jeg snart at laver en video med en, et andet eksempel på, at Andrew Tate han er blevet beskyldt for at stå for øh, den massivt stigende vold mod kvinder i øh, i Storbritannien, øh, hvor at det nok ikke er ham der sådan ene og alene er skyld i det. Der er nok nogle andre faktorer, for eksempel øh, tredje verdens migration til England af mennesker, mænd typisk unge mænd der ikke helt har samme syn på kvinders rettigheder, som øh, vi i Vesten har. Men altså i den artikel var det Andrew Tate, der var den store, store, øh, farlige person. Så Andrew Tate, det er ham, vi skal nævne, fordi han er en slemmer marine, og det er nok hans skyld. Og så, og Elon Musk, ejerne X, bidrog selv til optøjerne med et tweet, hvor han helt uansvarligt skrev, at borgerkrig er uundgåeligt i England. Så øh, det er også, det er Elon Musk skyld og Andrew Tate skyld. Og øh, når Elon Musk skriver, at øh, borgerkrig er uundgåeligt i England, så er det sådan lidt øh, hyperbole, som man siger på engelsk. Nu kan jeg ikke lige huske den sådan danske oversættelse. Overdrevet, kunne man måske sige. Men der er altså et gran af sandhed i det, når man importerer mennesker, der har et markant andet syn på, kultur, på ære, på hvornår man må bruge vold, hvornår man må øh, begå vold mod kvinder, hvordan kvinder skal behandles, hvilke rettigheder kvinder har. Når de mennesker bliver importeret til et land i meget stort tal, så bliver der nogle konflikter. Og så kan man godt sige, ja okay, så bliver det måske ikke som den amerikanske borgerkrig, med sådan to stående herrer stående over for hinanden. Men alligevel synes jeg godt, man kan tale for og plædere for, at den slags balkaniserede samfund, som den britiske elite, de britiske magthavere og i øvrigt også de europæiske magthavere, den tilstand, som de plæderer for, nemlig et multietnisk samfund fyldt med mennesker fra den tredje verden med helt andre værdier, når de står på den ene side, altså de muslimer med, lad os bare sige, ret middelalderlige værdier, der ikke er præget af oplysningstid og vestlig kultur, når de så står over for mennesker i Vesten, så er det uundgåeligt, at der kommer konflikter. Det ser vi jo nu, det er det, vi ser nu. Det er sådan en slags meget mild borgerkrig på lavt blus. Og det er altså ikke Elon Musks skyld, at de her ting sker, fordi han påpeger det indlysende. Det er de britiske magthaveres skyld, det er de europæiske magthaveres skyld, det er deres skyld, at de her ting er kommet dertil. Det er ikke fedt, at der bliver oprørstilstanden i et land. Det er at foretrække at leve i fredelige, trygge gode, rige og produktive samfund. Men når man laver de her tiltag med migration af den her slags, som de britiske magthavere og europæiske magthavere de har stået for i mange årtier efterhånden, jamen så sker det. Det er grimt, men det er uundgåeligt. Det er ligesom, når man tager et, et æg og slipper det fra to meters højde på et betongulv, så er det beklageligt, at det æg, det, det, det smadrer, det vil vi gerne undgå alle sammen. Men altså, vi skal lade være med at sætte os i en situation, hvor ægget er på vej ned, og så rammer betonggulvet. Det er forudsigeligt, det her. Det er ikke noget, der bare sker fra den ene dag til den anden. Hvis man har lidt omløb i hovedet, hvis man ved, hvordan det gode samfund bliver bygget, og hvilke værdier, der skal til, så ved man godt, at det her ikke er måden, migration fra tredje verdens lande af utilpasselige muslimer er ikke måden at bygge et godt samfund på. Der sker grimme ting, som vi gerne vil undgå, men som er uundgåelige. Nå. Ved et retsmøde i Liverpool kom det så frem, at gerningsmanden ikke er en illegal immigrant eller muslim, men født i England og hans forældre er kristne og fra Rwanda og har ryg for at være stille og introvert. Og som jeg har set på andre platforme, så er det ligesom om, at medierne i England, de har gjort en en dyd ud af, og ligesom at tegne morderen, altså den bestialske morder af tre børn, og øh, han har så stukket øh, et utal af andre, der så ikke er, er døde i angrebet. De har ligesom lagt meget energi i at ligesom humanisere ham. Altså, øh, han er jo en flink fyr, han er sådan en slags kordreng, det er bare slået klik for. Og det er ret sjovt at se, øh, hvordan de gør det med den her person, og de gør det på en måde, som man ikke rigtig kunne forestille sig, hvis det var en etnisk hvid person, der havde angrebet og slået tre små børn ihjel i et dansestudie. Det er øh, for eksempel lidt øh, mærkeligt at tænke øh, sig, at danske medier eller nogle medier skulle sige om Peter Madsen. åh han var jo bare sådan, han var jo en, en glad ubåds- og raketmand. Det stod bare lidt klik for ham, altså. Det, han var jo faktisk, øh, da han var barn, var han jo faktisk rigtig flink, og han gjorde mange gode ting og sådan noget. Nej, det kan man ikke rigtig forestille sig, men i det her tilfælde, der er det altså åbenbart vigtigt for medierne at tegne gerningsmanden til en bestialsk forbrydelse i et sympatisk lys. Det er åbenbart det, som deres øh, politiske øh, motor driver dem til. Øh, begivenhedsløbet er et dybt skræmmende eksempel på, hvordan sociale medier som gnister, øh, medier, som gnister der ansætter men benzin er blevet til polariseringsmaskiner, som kan forårsage sociale eksplosioner. Nej, politikken. Det her er jo den, den, den dummeste førsteordens analyse, man overhovedet kan komme frem til. Det her er analysen af, at øh, historien starter i dag. Jeg kan kun se, at der er et tweet, og så er der et oprør, og så må tweetet have fået oprøret. Det, det vil være et, et minus 3 på den nye skala. I, øh, i, i historisk analyse, altså det er den dummeste måde at se det på. Det er førsteordens analyser. Det er sådan noget, som øh, en førsteklasses elev ville kunne sidde og udtænke, fordi at der sker A, så sker der B, og, og så er det bare A, der forårsager B uden nogen som helst mellemregninger eller bagvedliggende historie. Det er så tåbeligt og dumt. Øh, en enkel, et enkelt falsk tweet var nok til at udløse den voldsomme krise. Igen. De skriver det samme igen og igen, og jeg er nødt til at sige det samme igen og igen. Nej, det er ikke et enkelt tweet, der har udløst krisen. Det er årtiers ophobet konfliktmateriale i det britiske samfund, forårsaget af migration fra den tredje verden. Det er det, der er grunden. Det er ikke et tweet, det er ikke Elon Musk, det er ikke Andrew Tate. De er, øh, de er kommet lang tid efter. Det her øh, blev bygget op. Og hvis det ikke var de mennesker, så var det nogle andre, som de ville skyde skylden på, som var dem, der fik det hele til at eksplodere, og det var så fredeligt i forvejen. Det, idiotisk dumt, ubegavet og fuldstændig drevet af sådan en multikulti woke begejstring for det, det multietniske samfund, altså et samfund hvor øh, blandt andet ja, muslimer og tredje verdens migranter lever fredeligt side om side med os vesterlændinge, fordi de bliver jo bare som os alle mennesker er ens, alle er en ren tavle, bare de bliver hos os, så skal vi nok få påvirket dem til at blive gode øh, demokrater, der øh, respekterer frihedsrettigheder og stemmer ved valgene og indordner sig og alle de ting. Sådan er verden bare ikke. Mennesker har en kultur. Mennesker og etniciteter har en måde at være på. Og det tager de med sig, hvor de rejser hen. Og det kan de her mennesker i deres marxistiske øh, tankegange slet, slet ikke forstå. Eller de vil i hvert fald ikke forstå det. Måske det er det en kombination af kan og vil. Øhm en enkelt, et enkelt falds tweet var nok til at udløse en voldsom krise, som kræver, hånds, som kræver håndfaste svar fra myndighederne. Så øh, man kan godt øh, regne ud, hvad der kommer til at ske nu. Det er, at myndighederne, som man også ser i rigtig mange tilfælde, bare prøver at gå på X den bedste kilde til nyheder, der findes lige i øjeblikket, fordi at folk ikke bliver kylet af for at sige sandheden. Altså hvis man ser, øh, hvad myndighederne nok egentlig har tænkt sig, så er det at lave sådan noget two-tier policing, altså en todelt øh, politivirksomhed, hvor man i langt, i et meget stort omfang behandler øh, bøller øh, af ikke-etnisk herkomst, altså typisk fra muslimske lande med vi rødder i muslimske lande, dem behandler man med fløjlshandsker. Og så vil man slå hårdt, hårdt ned på den britiske arbejderklasse, der med rette er utilfreds med de her tilstande. Det er sådan det kommer til at blive, og det er det der allerede sker nu, men der kommer nok også til at ske flere dystopiske ting i George Orwells hjemland. Det kan vi tale om lige om lidt, når vi kommer ned til det. Øhm, forsætteligt at sætte ild til bygninger, der huser mennesker, er nutidens svar på fortidens lynchning. Ren terrorisme, som skal stoppes. Ja, jeg er også imod, at de her ting sker. Det er jeg virkelig, fordi der er fuldstændig uskyldige mennesker, der kan komme til skade ved de her øh, vanvittige handlinger. Men igen, hvis man ikke er øh, en ubegavet øh, valgt eller, eller født som ubegavet woke, Øh, bladsmør, jamen så ved man også godt, at de her ting stikker dybere end den her meget, meget fladpandede overfladiske analyse. For den øvrige verden er forløbet en påmindelse om, hvor bydende nødvendigt det er, at demokratiske samfund snart får tilvejebragt de juridiske og institutionelle redskaber, som skal til for at imødegå den misinformation, som har så gode kår på sociale medier. Egentlig er det her bare en lang måde at sige, at vi vil have indført censur på sociale medier, således at folk ikke kan øh, udtrykke deres utilfredshed. Det er det, som politikken på lederplads her mener. Og det er jo ikke kun dem, der mener det. Desværre mener de magtfulde det også. Øh, Margrethe Vest er øh, den øh, dårligste danske eksportvare nogensinde. Hun sidder jo nede i EU og... Øh, overvejer ganske nøje, om man ikke skulle gøre noget ved X, give dem nogle bøder for ikke at censurere indhold, som EU finder forkert, som EU synes er hate speech. Og når EU siger, at noget er hate speech, eller når nogen siger noget er hate speech, så husk, at det bare er en eufemisme for ubelejlige sandheder, vi ikke bryder os om, fordi vi ikke kan øh, tolerere dem. Det er det som hate speech og misinformation i øvrigt. Det dækker over altså bare, at magthæverne ikke kan lide, at folk siger nogle ting, fordi det ikke passer ind i magthævernes historie, og det passer ikke ind i magthævernes ønske om at bevare magten. Og det er altså det, som øh, politikken på lederplads her egentlig gerne vil have noget mere af. De vil have noget censur på X, specielt på X. De vil have, der bliver slået ned på folk, der siger sandheden. De vil have slået ned på folk, der er imod, masse immigration Migration fra den tredje verden ind i Vesten, fordi folk med rette kan se, hvor destruktivt og hæstligt det er, hvor meget kriminalitet og ulykke det fører med sig. Det vil de have slået ned på. De vil have slået ned på den gnist, der antænder den benzin, som politikerne og magthaverne igennem mange, mange år har sørget for, flyder rundt i samfundet. Så det er, øh, det er de små, de går efter. Det er de små bitte udløsende faktorer. Det er the straw that broke the camel's back, de vil komme efter. Det er ikke alt det, de har læsset op på kamelen i forvejen. Det rækker deres analyseevner slet, slet ikke til. Det var min video og mit rant for i dag. Hvis I vil støtte min kanal, så gå ned i den første pin-kommentar hernede i kommentarfeltet. Der er et link til min subscribestar, der kan I støtte mig med hvad der svarer til en lille fadøl om måneden. Og mange tak til jer, der allerede gør det. Det gør, at jeg kan fortsætte med mit arbejde som dissident. Mange tak for at se med. Vi ses i næste video.